Hej og velkommen til Færdig TV's TV-køkken. Ja. Det er jo, vi konkurrerer det, du ikke selv kan. Ja. Prøv at se. Nu skal jeg lære noget, som I aldrig har prøvet at lave før. Så pakker jeg lige osten ud for dig. Tak. Sådan kan jo godt være lidt. Halvfræk. Man tager først noget Nutella. Kan I se det? Kan I se det? Den er faktisk meget fræk, den her. Ja, se. Så kom Nutella. den lille satan. Ja. Masser af Nutella, ja. Nutella, godt. Eller for meget end for lidt. Det har jeg altid sagt. Eller for meget end for lidt. Her er din ost. Tak. Så putter man osten. Osten, kan I se det? Kan I se det? Godt. Må jeg lige låne skærebrættet her, ikke også? Det er jo eneste, vi kan skære på. Fik du Jeg skal den? lige skære et æble. Det skal jeg nok gøre for dig. Skære lige noget æble, tak. For jeg skal lige bruge en skive, jo. Ja. Vi kan også bare starte med din ret, hvis jeg vil til det. Ja. Vi starter med din, og så laver vi min. Så skal jeg nogle gode skiver. Ja, sådan er det fint, det der til min. Så skal jeg lige nogle ekstra skiver, for man ved jo Ej, aldrig. lige det der, det er lige min. Man ved jo aldrig, om man får brug for noget mere. Så. Og ja, det her, det er jo kvalitetsæbler. Er I klar? Det her, det er min. Ja. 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 Så hvis jeg kommer ud til min ret. Ja. Det er godt. Den har et lidt specielt navn, men I skal ikke grine af det. Den smager meget bedre, end den lyder til den. Det var godt nok en lorteskive der. Og hvis jeg lige kan få dig til at skære min krydderbolle derovre over. Det blev lidt halvfrækt. Det var det sådan set også. Ja, det ser godt ud. Nej, der er også Nutella i. Det er jo fint nok, for der skal jo Nutella i. Ja. Nu har vi fået skåret nogle fine skiver af det her æble her. Nej, den skulle lidt lille. Den skulle også. Ja. Jeg skal så ikke kun bruge den nederste halvdel. Det er ikke, at man ikke tager den øverste halvdel. Den smager sgu ikke godt i den her ret her. Føj. Jeg kan godt love jer for. Nu kan man måske ikke se det, når jeg laver den nede i skålen. Vi har egentlig heller ikke brug for skål til den her ret. Du lægger først æblerne, sådan så man... Der skal bare rigeligt med æbler. Det gør sgu ikke noget. Heller for meget end for lidt. Det sagde min mor altid, især når hun var i sengen, hvis I forstår den. Hvis I forstår sådan en lille en. En praktisk. Ja. Så det skulle vist også godt nok var rigeligt der. Der er rigeligt med æbler på, ja. Og det gør slet ikke noget, at man spiser nogle af dem, det. Men, vores konsulent sidder og hører åndssvagt musik. Kan du ikke høre det? Det blander vi os ikke i. Og jeg tror simpelthen, man kan putte Nutella i, eller man kan lade være. Det er jo lidt som man tager det. Vi laver den med Nutella i dag. Eller skal vi lave den uden? Med. Hvad siger I? Jeg kan høre, I siger noget, for nu har jeg taget en masse Nutella. Ja, det. Nutella er jo ellers noget, vi bruger rigtig meget af, synes jeg. Men i den her ret, her der skal der helst ikke for meget Nutella på. Nej, men prøv at se, vi går bare... En ordentlig 2 tons Nutella, det er det højeste, man. Vi prøver at se, så sæt kniven væk. Så hvis du har nogle Nutella-rester, kan du lige... Ovenpå, ja. Fordi, ved I hvad, I tror sikkert, den er færdig, men det er den sgu ikke helt. Jeg skal lige lidt mere Nutella på. Ej, men hvor meget Nutella må du lige bruge, bare? Meget. Så, mere Nutella. Dejligt. Der er lidt ekstra Nutella. Så skal jeg faktisk lige bruge en lille smule æblebart. Ja, det er lige det. Bare lidt sådan her. Det gættede I nok aldrig, men så skal den her på. Nej, lad være! Du er til min ret, det der. Er du sikker? Ja, jeg er sikker. Så bror, man kan også bare det er også min ret. Nej. Jeg skal have en burger. Men det skal jeg også. Det er en big. Jeg kalder den en big æble. En big æble. Så er der serveret. Vil du prøve at smage min big æble? Med Nutella. Det ser delicious ud. Ja, det kan jeg godt forstå, at du siger, for det er også delicious. Kan I se den her? Den her. Man skal aldrig smide god plastik ud, som ikke fejler noget. Det kan man give til katten. Prøv at se, sådan skal det se ud indeni. Ja, sådan skal det se ud indeni. Hvad? Nu vil jeg fortælle jer en lille... Nej tak, du spiser bare. Jeg har fået noget dejligt affaldsgryde, inden vi tog afsted. Når I så, hvis I nu har en kat, hvilket jeg vil ved med, I har, nogle af jer i hvert fald, det ved man aldrig.
Sådan her plastik her, det er fantastisk til kattemad. Det skal du aldrig smide ud. Jeg vil bare lige fortælle jer opskriften. Jeg har ikke lige alle de ting, jeg skal bruge. Hvis du har noget gammel oliven eller noget fetaost, så skal du bare hakke den her plastikpose i stykker. Blande den med det der fetaost der. Og ved du hvad du så gør bare? Nej, det gør du nok ikke. Så hælder du olie ud over det. Og så kan du det der skille til din kat. Sådan. Og nu kommer ind på sygehuset. 2. Den får hård lort. 3. Den får tyndskid. Hvordan kan man både få hård lort og tyndskid? Det ved jeg ikke. Ja, det er jo fint. Men jeg tror faktisk, vi er ved at have noget til vores ende. Jeg er ikke sikker, er vi det? Er du færdig? Ja. Ja, vi er færdige. Og det her, det var Fattig TV's TV-køkken. Farvel.